Tredje del er midt i slaget på Endor. Nu skal vi til de store kampe. Den allermest spændende. Det har altid undret mig, at den ikke var med i filmen. Meget spændende kamp. Parentes. Den sjoveste. Parentes. Slut. Vi går ned til rapporteringen. General Yoda, vi er vist klar til kamp. Okay, vi går checklisten igennem. Beskyttelsesmur, check. Chewbacca, check. Antilles med ny paryk, check. Juhu, jeg er så glad for min nye paryk. Prinsesse Leia, check. Bjørne, check. Artudito, som skal fyre katapult af. Check. Mit ekstra deluxe lysvær superhot. Juhu. Det er faktisk lidt for tungt. Nå. Check. Det er dejligt. Samtidig ved Imperial Space. Vi er ved at være klar. Godt, lad os komme over på checklisten. Klon. Mænd med stødtag. Check. Astrobrud. Check. Skydermænd. Check. Asteroidmand. Check. Base, der affyrer bomber. Check. Godt, så er vi klar. Nu skal det store slag snart stå. Da da dum bum bum da da dum bum bum da da bum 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 du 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 du. Jeg går først. Ud i kampen. Jeg har et lysvær, så jeg kan besejre ham med stødstaven. Bum bum da da. Er du klar, Yoda? Så nu må du sige. Er du klar? Jeg er født klar. Wing! Jamen! Juhu! Yeah, republikken, det er det bedste. Go, republikken! Go, republikken! Og helt ærligt, sådan dårlige taber, mand. Please. Vi er i undertræk her, general. Tælle. Hvornår skal vi tælle? Nu? Okay. Jeg tænker lige. Jeg har en idé. Og den er rigtig god. Og det er at løbe til base! Vi har aftalt det. Så skynd jer. Bangebukse, mand. Sikke nogle slamper der. De er faktisk ret hurtige, vil jeg sige. Det kan godt være. Nu skal du sige det. Det er godt nok for boostet derfor, at vi er nødt til at lægge oven på hinanden. Skidekanon, så skal vi se, hvad god ting mere. Okay, er du klar? Så har vi at gøre i. 1, 2, 3, 4. Nej! De er ud Så vil I vist ikke så kæft høj med. Nej. Vi troede vores base var mere stabil, vil jeg sige. Okay. 1, 2, 3. Kom ned, og vi har vundet. Woo!